Jeg er ny på YouTube, og jeg hedder Frederikke. Og jeg synes, det kunne være rigtig sjovt at begynde at lave en YouTube-kanal, fordi jeg ser altså mange YouTube-videoer og blogger og sådan noget. Men jeg tænkte, hvorfor ikke lave en hverdags make-up-rutine? Den første video, fordi jeg vidste ikke, at jeg skulle lave sådan en første video, så jeg tænkte, en hverdags make-up-rutine, og så tænkte jeg, yeah, let's do this. Så den kommer her. Okay, det første, jeg vælger lige at tale sådan. Normalt den her video. Men det første, jeg altid bruger, det er min concealer, og den er fra W7. Det er en Catwalk concealer. Og den har sådan en lipgloss applicator, man skal kalde det, og den putter jeg bare under øjnene. Og så her og på næsen. Og så bare lige hernede af. Sådan der. Og jeg blender det bare ud med mine fingre. Hvorfor rykker jeg hele tiden til på? Så tager jeg den her BB Cream fra Nivea. Det her det er bare en prøve, fordi jeg ikke gad til at bruge min. Så jeg bruger bare den her, det er en prøve som sagt. Og den er i light, fordi jeg er lys. Og det er en 5-in-1 moisturizer. Den bruger jeg bare. Og jeg bruger min e.l.f. Stipple Blush. Stipple Brush til at blende den ud. Jeg hiver bare her, fordi der er sådan en åbning lige her. Hiver den bare. Presser noget ud. Og bare putte det på min hånd. Så kan man faktisk, hvis man er klog, sætte den her, bare tage den, og så sætte den, lad den stå op, fordi så sker der ikke noget, men så ikke ud eller noget. Tager min stipple brush, og bare lige putter på. Jeg døber i det, og så stipler det ud i mit ansigt. Den er ret lys. Så jeg putter ikke alt for meget på. Tager mine fingre og lige smører den ud. Man kan lige så godt bruge resten, synes jeg. Jeg putter bare lidt i min pande. Wow. Og bare smører det ud. Der er jeg på min. Tager jeg lige sådan et stykke her papir. Bare lige tager det der op på siden. Og så tager jeg det her papir bare lige dupper i mit ansigt, fordi at så bliver det ikke alt for mørkt, synes jeg. Jeg kan godt synes, at mit ansigt det kan blive noget så mørkt. Tager jeg sådan her og bør i mit ansigt. Så. Der. Så tager jeg mine yndlingspuder.
Sensei, og det er min yndlingsbud. Jeg er ikke med tilbage der. Og jeg har også tabt den. Det er ret irriterende. Jeg tabte den i går til et bryllup. Jeg bruger den her børste fra MAC. Nej, den er ikke fra MAC. Det er den fra W7. Jeg kan godt lide ligningen fra MAC. Så puster lige, og så paffer jeg det. Og den her, den er meget lys. Så den passer til min hovedtone. Hovedtone? Ja. Hudtone. Lidt her. Sådan der. Så har jeg puttet det på. Sådan der. Og så skal jeg til mine øjenbryn, og jeg plejer ikke sådan. Jeg tegner ikke mine øjenbryn op, men jeg tager den her Wet Gloss Lash and Brow Mascara fra Elf. Og her står eyelash. Jeg kan ikke se det, men også her står eyebrow. Og jeg bruger den til eyebrow, selvfølgelig. Og bare putte på. Mine øjenbryn, det er sådan nogle albino øjenbryn, seriøst. Det er sådan nogle lyse, de bliver kun lidt mørke, fordi jeg har... Der er en flue. Fordi at jeg har, foundation på, så ja. Men så tager jeg den her børste lige og rærer dem igennem med. Sådan der. Og ja, så går jeg til mine øjne. Jeg gør ikke særlig meget ved mine øjne. Det er kun lige, hvis jeg har lidt lyst. Men i dag har jeg sådan lidt lyst. Så jeg tager den her Gosh. Den er beskidt. Den her Gosh øjenskygge, som der så er sådan her. Det ligner rigtig meget MAC. Der. Så lige der. Det er MAC Blush. Den er på størrelse med MAC Blush. Det er bare sådan noget, den har sådan en... Hvorfor sidder der en flue på min iPad? Nej. Og der er sådan en bronze inde i. Og så er der en helt hvidbrun. Og jeg tager den her lille børste her. For W7 også. Og bare putter i den lyse. Og så påfører jeg bare den lyse på mit øjelåg. Øjelåg? Hvorfor siger jeg hele tiden øjelåg? Øjenlåg. Bare for at give lidt farve. Ikke alt for meget, bare lidt. Sådan der. Så skal jeg have mascara på. Og jeg bruger denne her mascara fra... Det ved jeg ikke, om den hedder La Roche-Posay. Jeg tror faktisk, den er fra H&M. Eller så er den fra... hvad det hedder? Apoteket. Nej, den er ikke fra apoteket. Inden jeg har fået min mormor. Det kan godt være, den er fra apoteket. Men den er sindssygt god. Og jeg påfører den bare sådan en normal mascara. Den er virkelig god. Det kan godt være, den klumper lidt. Men den er seriøst god. Skal jeg sørge for, at jeg får lige lang. Sådan der. Der render bare en flue rundt. Kan jeg godt der. Lige nu er der ret varmt udenfor. Men så kan der godt ske nogle gange, at der kommer virkelig mange fluer. Og det er der seriøst her på tiden. Når jeg ligger og sover, så ligger jeg sådan. Og nu jeg klapper den og klasker dem og sådan noget. Men nu vil jeg gå til mine kinder. Og jeg bruger min Chanel blush i farve Lusty
Teeth Channel. Blush Dewy Feet Treat i den. Altså bare sådan her. Sådan der. Jeg brugte ikke så meget af den. Og jeg bruger den her fra W7 også. Det er sådan en fake make børster. Og bare putter ned i. Okay. Og så påfører det på mine kinder. Jeg har sådan glemmer kun siden derfra i går. Sådan der. Og så tager jeg i min MAC lipstick, i Bombshell. Og sådan en blanding af Pink Punch og Angel. Den er sådan noget. Jeg kan lige bruge swatch på min hånd. Sådan der ser sådan der ud. Gør det ind, og hvis man tørrer den lidt ud, så er den faktisk virkelig flot. Men jeg putter bare noget på mine læber. Og så tager jeg lige min tangle teaser og bare lige kreerer mit hår. Wow, jeg får noget af det, jeg glemmer nu. Barrer det. Der er den her børste her. Også for W7, som står lige der. Og bare lige børster alt sådan noget af det overskydende væk med. Men jeg tror det var det. Jeg kan lige få sådan et look. Det her, det er mine øjne. Jeg kan ikke være nødt til at kigge ind i den der, og ikke ind i flipskærm. Det er virkelig svært at lade være med at kigge ind i flipskærm. Og mine kinder. Og mine læber. Selve mit ansigt. Min øjenskygge, den ser bare sådan her. Og mine øjenvipper. Og mit hår. Men det var det for den her video. Og hvis I vil have flere videoer, så må I gerne give et like. Eller skrive noget i kommentaren. Så hej hej.